Hej sammen og velkommen tilbage til min YouTube-kanal. I dag så kommer jeg til at lave sådan min nytårsaften 2017 eller 2018, sådan begge dele, fordi at, ja, vi går jo ind i 2018, eller det er vi allerede inde nu, så ja, godt nytår, eller hvad man siger. Jeg håber i hvert fald, at I har haft en mega god nytårsaften, det har jeg i hvert fald mega meget, og det kan jeg så også lige bevise nu, fordi at i dag så skal jeg lave en min nytårsaften 2018-2017. Ja, jeg vil bare vise jer min nytårsaften, sådan hvad vi fik at spise, og sådan i stedet for at lave en blog, hvor lige her der sådan forklarer jeg lidt mere om, hvad skete den dag og sådan noget. Så jeg håber selvfølgelig, at I vil nyde den her video, og så synes jeg bare, at vi skal til at komme i gang. Så altså, det startede egentlig bare med, at vi satte os ved bordet, og min mor, hun havde været mega kreativ, så hun havde pyntet bordet rigtig, rigtig pænt, og det kan I så også lige se her. Og maden, vi så fik, det var så sushi og hummer. Jeg havde bestilt sushi, og mine forældre havde bestilt hummer. Og min bror, han havde bestilt sådan noget, hvad hedder sådan noget, stjerneskud noget. Så vi fik ligesom noget hver, og så kunne vi sådan dele det og sådan noget. Og der var blandt andet sushi, hummer og alt sådan noget, og det var bare mega lækkert, og det kan jeg også lige se her. Og så til maden, der fik vi også champagne, eller hvad det var, jeg ved ikke, hvad min far han åbnede. Det var i hvert fald et eller andet champagne eller sådan noget, vi fik til maden, og det smagte også bare virkelig godt. Og jeg kan også lige se champagnen her, som min far åbner. Og ja, så spiste vi jo bare maden. Det smagte sindssygt godt. Jeg spiste mig sådan virkelig mæt i sushi. Altså puha, jeg har aldrig spist så meget sushi før. Men det var bare mega lækkert. Og selvfølgelig, når det er nytårsaften, så skal vi selvfølgelig også have en bordbombe. Og vi sprang en bordbombe her. Bordbombe, er det gedre? Jo, en bordbombe. Ja, vi sprang en bordbombe, og ja, det kan I selvfølgelig også lige se her, hvor vi springer en bordbombe. Okay, så blev klokken 12, og vi fik børnechampagne i glasene, fordi at, som nogle af jer ved, så drikker jeg ikke alkohol. Altså, jo, jeg kan godt drikke lidt for sådan at sådan have det hyggeligt med mine venner, men ellers så drikker jeg ikke rigtigt. Så min mor, hun havde selvfølgelig købt børnechampagne til mig, og det var mega fedt. Og det fik mig og min veninde så også, og det kan jeg også bare lige se her. Og ja, så blev klokken lidt over 12, og nu skulle vi så ud og fyre en masse raketter af. Nej, fyrværkeri. Ja, nu skulle vi ud og fyre en masse fyrværkeri af, og ja, her filmer jeg så også ret meget, fordi ej, men det er så pænt, mand. Altså virkelig fyrværkeri, jeg synes bare, det er noget af det pæneste, men det larmer godt nok også mega meget. Men her kan I også lige se, at det, vi fyrer en masse af og sådan noget, og det er bare mega hyggeligt. Og ja, så gik vores nytårsaften egentlig bare, og den gik sindssygt godt. Altså, der var ikke rigtig sådan, vi blev ikke ramt, eller der var i hvert fald ikke nogen, der kom til skade, og det hele, det gik bare super godt, og ja, det var bare så dejligt. Og om fyrværkeri, ikke også, jeg har bare, når jeg ser fyrværkeri, så har jeg bare lyst til at græde, fordi det er så mega smukt at kigge på, og så at man kan fejre det med sin bedste veninde, det var også bare top. Så det var i hvert fald den bedste nytårsaften i hele mit liv, tror jeg. For, altså, det er bare så dejligt at fejre det med nogen, man sådan virkelig holder af,
og sådan noget. Det elsker jeg virkelig bare. Men ellers så håber jeg egentlig bare, at I kunne lide den her video, og jeg synes, det var lidt mere anderledes, end jeg bare lavede en vlog. Men ellers så håber jeg egentlig bare, at vi ses i min næste video. Hej hej!